life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what. Hei og velkommen til min kanal. Så har vi både guld og sort. Og rød lipgloss. Jeg har en lykkepose fra Lands Copenhagen. Hvis du er ny her til min kanal, så håber jeg selvfølgelig, at du vil følge min lille familie hernede. Der lå en lille tekst over skærmen. Du kan bruge den, hvis du vil. Jeg håber, at jeg selvfølgelig vil, så kan joine min lille familie og lige trykke abonnere. Slå på klokken, så får du en lille besked, når jeg uploader. Og så må du meget gerne smide et like. Det gør mig rigtig, rigtig glad, og det betyder meget for min kanal. Og skal vi se, hvad jeg har fået i min lykkepose. Det skal ses, det koster. Okay. Lige se. Jeg skal lige se, om de er der endnu. Inden jeg sidder her og fortæller en hel masse. Men jeg kan i hvert fald fortælle så meget, at hvis du er medlem, koster den 169 kroner. Tilbud. Lad os se. Lucky bags. 169 kroner. Og minimumværdien er 649 kroner. Og, hvorfor gør du nu det? Come on. Nå, jeg ved ikke, hvorfor han gør det. Nå. Men jeg mener, at hvis du ikke er medlem, og er medlem, det er egentlig bare, at du skriver dig op til deres nyhedsbrev, og så får du tingene billigere. Det kan altså godt betale sig. Jeg kan ikke huske, prøv lige at kigge, fordi... Men den koster 169 i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad den koster, hvis du ikke er medlem. Nu er jeg medlem. Det eneste, du skal gøre, det er... Jeg mener, det er 249, eller sådan noget, den koster, hvis du ikke er medlem. Og du skal bare sige ja til at modtage tilbuddet. Det er egentlig det. Så, bummelum, så er du medlem af klubben. Skal vi se, hvad der er inde i den her? Jeg glæder mig til langt til siden. Jeg har for øvrigt også vipper på for lands i dag. Bonita vipper. Det er min yndlingsvipper. Det ved Camilla også, som har den. Nå. Det første er en Beauty Sponge Puff Makeup Latex Free Sponge i brug. Og det er jo meget rart, når man skal bruge den til foundation. Eller hvad man nu bruger den til. Cream, blush, bronzer. Det kan vi godt lide. Pink Clay Mask. Sådan en her kender jeg, for den har jeg nemlig en lille slat af tilbage, og den er god. Og den er lyserød. Og den tør helt op, så hvis du har moden ud, så skal du lige være lidt opmærksom, at den ikke sidder alt for lang tid. Så er der Shimmer Drops Face Shine Oil Highlighter. Okay. Hvordan? Apply the shimmer oil to your face or body and then push it away. You can spread it where you want and it will dry instantly. Was easy. Nå, det er så sådan en... Det er sådan nogle shimmer halløjser. Drops. Highlighter. Jeg ved ikke egentlig ikke, hvordan den her ser ud. Prøv lige at kigge i den, fordi jeg har ikke set den her før. Så den vil vi gerne lige prøve at se, for den har jeg nemlig ikke fået fra hende. Det er nogle af de gange, jeg har købt, eller hvor jeg har fået det til. Så, yes, yes. Prøv lige at se her, hva? Det er sådan noget rigtig shimmer shimmer. Nu skal vi se, fordi jeg så det som, at det var sådan noget, det er sådan noget rigtig highlighter. Rigtig highlighter, du vimmer, mand. Det er så vi kan se så fra månen af det hele. Så lige her, for jeg fik på min hand. Beaming light.
så er man meget lys i huden, og så er den her så lækker, men den skal jo heller ikke være sådan her. Den skal jo blendes godt ud. Nu prøver vi lige at blende den ud af min hånd. Så ser den ikke så godt som ud. Og se, så giver den sådan flot glow, fordi det også er en olie. Ej, hvor lækker. Ja. Ja. Og så har vi en base, en grøn base, super for Acne and Highly Cover. Den er god at bruge under din foundation, eller hvis du bare har noget rødme, du gerne vil have dækket, så er den grønne her god. Den kender jeg også, den har jeg. Ja, og den her kender jeg også. Den har jeg også stadigvæk nogle af. Collagen Lip Mask. Den her, den er simpelthen fyldt med det mest. Jeg kan lige tage den, fordi jeg har den stående herovre. Fordi, så prøver jeg at åbne en ny. I toppen, der er der sådan lidt af skuber her. Kom nu. Der er sådan lidt en til at tage med. Og så tager man bare en mask her ned i. Ja. Og så er det bare på mundtøjet med det. Så det er lækkert. Og what is that? What is that? What is that? Der er en ting tilbage. Hemp Oil Rescue Serum. Restoring, soothing and moisturizing. Ej, hvor lækker sådan en, jeg heller ikke prøvet før. Åh, der er der flere. Der er lige en ting med hernede i os. Den kan jeg jo godt bruge. Nå. Hemp. Dem har jeg faktisk altid gerne vil prøve. Ej, er det en af dem? Prøv lige at se. Det er sådan en. Ej, hvor lækker. Der gør man lige sådan her. Wup, dup, så samler den selv op. Hemp oil. Lækkert. Og så er den nede sådan en her, så den her lækker i stykker. Det var godt nok en god en, den her. Det kan jeg da se. Den har en god værdi. Og for Lands Face Care and Beauty. Så har vi sådan fire hår elastikker. Og det kan vi godt bruge, når vi har langt hår. Det var da ikke helt lol, hva'? Highlighter. Shimmer Drops Highlighter. Fire hårbånd. En grøn base. Hvis man, ja, grøn base. Og en pink clay mask. Og den holder i lang tid, medmindre du bruger den hele tiden. Og en puff eller sponge, beauty sponge. Og hemp oil. Det var altså en god lucky bag. Der var for mange penge her i. Jeg tror, jeg linker simpelthen, hvad hver enkelt produkt koster. Linker jeg op her efterhånden, som jeg har lagt mig op, så lægger jeg bare prisen op, hvor jeg plejer. Så I kan se, hvor meget der egentlig er for den her. Du skal bare huske, at jeg ved ikke, hvordan der ledes. De er nok ikke ens overhovedet, de her lucky bags, så derfor det hedder en lucky bag. Men jeg synes, det var god. Jeg kunne godt bruge den. Jeg vil som sagt egentlig altid gerne have haft nogle vipper. Men det var der ikke. Men det er også okay. Det er fint nok. Og ja, der var jo også de her lip mask. Den glemte jeg da. Med deres lille stjernebad. Og de er altså, de er lækre. Og nogle gange ikke også. Bare lige sådan en lille hemmelighed. Så kan du sætte en her. Så kan du sætte her. Ind i panden. Så er du godt dækket ind. Det kan du faktisk godt. Fordi det giver den samme fugt og moisture til huden. Så det er lækkert. Ja. Prøv lige at se de her sommerfugle, nogle jeg har fået af min bier. For det er flot. Synes de er så søde. Nå, men det var alt for den her unboxing af den her lucky bag fra Lands Copenhagen. Jeg kan ikke vente med at bruge det og se, hvad det der hambo det er, der er rigtig spændt på, og jeg er spændt på de der drops. Jeg er mere spændt på, ja, det, altså de ting, jeg kan prøve, deres puff, den er også meget spændt på, den har jeg heller aldrig prøvet. Hvad synes du om den lucky bag her? Er det en, du vil give 169 kroner for? Bare.
kan nå det nu. De har den stadig. Så hvis jeg var dig, så ville jeg i hvert fald hoppe derinde. Så ja. Jeg synes, Camilla, hun har som regel altså nogle gode tilbud, og hun er super sød. Og nej, det gør det også lidt nemmere og lidt sjovere at handle, hvis folk er søde. Det var egentlig alt for den her unboxing-video. Er der et eller andet, du gerne vil have af det her, jeg tester, skriv det ned i kommentaren. Og så gør jeg gerne det. Hvis der er noget, du godt kunne tænke dig at se mig teste. Masken for eksempel til Mask Monday. Så skriver du det bare dernede. Og så vil jeg bare ønske dig en fantastisk dag, hvor end du er, og hvad klokken end er, når den her kommer op. Det er sikkert aften, vil jeg tro. Sidder og hygger dig. Så ha' en dejlig uge. Alt det der. Og så vil jeg bare sige, husk, jeg elsker jer, og vi ses snart igen. Hej.